Hvordan kan det være, at du har havnet i en amerikansk heavy metal gruppe? Det var i efteråret 1980, flyttede jeg sammen med mine forældre til USA for at prøve at blive tennisspiller. Og det gik ret hurtigt i fisk. Og så havde jeg altid interesseret mig utrolig meget for heavy rock og sådan spillede sådan lidt som en hobby sådan ved siden af. Og så, da ligesom det der tennis gik helt i stykker, så besluttede jeg mig på at prøve at få noget op at stå med en gruppe og spille trommer og i den stil. Hvordan er heavy metal scenen i Californien? Den er utrolig stor, der er utrolig meget heavy rock og heavy metal. Den er lidt anderledes end sådan som scenen er her i Europa, fordi den er lidt mere som den var her i midt 70'erne, lidt mere glam rock. Jeg vil sige, den amerikanske heavy metal sound og det image, som de fleste amerikanske bands har, det er sådan noget Kiss og Van Halen, den stil, ikke? Med, der ligger utrolig meget vægt på imaget, og så musikken, jeg vil ikke sige kommer i anden række, men imaget har i hvert fald virkelig meget med at gøre, ikke?